Dag, det er Tobias. Jeg er værten på talkshowet Self Talk, og i dag kommer vi til at høre om nogle nyheder, Fedes frityregryde, Finansgo og vejret. Jeg håber, du er klar. Vi stiller om nu. Mit navn er Tobias Heide. Jeg er her i studiet med Jonas, og i dag kommer vi til at snakke om CSGO. Jonas, fortæl lidt om dig selv. Og så har jeg lige lanceret, at jeg lige havde fået en ny kniv, og den vil jeg selvfølgelig gerne have byttet til noget andet, måske en bedre kniv. Og så det der sker, det er, at jeg går ind på CSGO Lounge, og så sender den op. Så er der en eller anden random guy, der kommer ind og siger, at jeg vil rigtig gerne bytte din kniv med mig. Og han linkede så en Bayonet Fade, som er meget mere værd end min kniv. Og så sagde han, at hvis jeg vil se den in-game, så kunne jeg trykke på det her link. Ja, vi kører. Hey! Goddag og velkommen til Fedes frityregryde. Hvad skal vi lave i dag, Fed? Ja, mærkeligt nok, så skal vi ikke bare frityrestege noget. Nej, vi skal ikke frityre. Hvad laver vi? Vi laver citron. Vi laver citroner. Vi står til Finansgo's bettings- og markedsanalyse. Vi skal kigge på nogle af de ting, som ændrer sig i pris, og skal kigge på nogle af de hold, som er rigtig stærke i øjeblikket. Vi kigger på minimum af havl. Det er Self-Talk her på HTX London Falster. Vi er kommet for at snakke om musikhuset, om HTX skal flytte. Vi har taget en speciel deltager med ind, som hedder Frederik. Frederik, han er 18 år gammel, og han går på HTX på 3. år. Frederik, hvad synes du om musikhuset? Selvom de arbejdede i flere måneder, blev det stadig noget værre lort. Det er kun den ene ud af 1000 storyboards. Denne scene blev genindspillet over 35 gange af disse idioter af elever, og alligevel blev det aldrig rigtig godt. Tak for denne gang. Vi har set lidt på musikhuset, Fedes frityregryde, vejret, og vi har haft Finansgo. Vi ses i næste uge.